indianer. Og hest. Kagen. Der er han. Åh nej. Hjælp! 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 Nej, vent! Åbn døren! Hjælp! Hvad var det? Au. Indianer? Au. Kommer din skider, jeg skal nok få dig, Jeg får strubet af halsen på dig. En kage? Ja, men vi spiser den første morgen. Nu er det sengetid. Ja, hest. Godnat, hest. Godnat. Ja. Godnat, cowboy. Godnat, indianer. Kage. Kage. Ja, hvad er der? Indianer er i køkkenet. Den kan jeg til i morgen, indianer. Undskyld, hest. Godnat, hest. Godnat. Ja, var der noget? Nej. Så er det selv. Okay. Okay. Pis, den er spærret. Ja, hvad er der nu? Jeg har ikke gjort noget igen. Så kan du lære det. Hey, Bamse, kom herop. Her. Hvad nu? Nå, lad mig nu sove. I seng. Ja, hest. Hest, vågn op. Kage. Nu skal vi have kage. Nu skal vi have den kage. Hurtigt. Lad os spise den. Ja. Hvor den blev den af? Ej, den er væk. Kagen. Kagen? Der er nogen, der ringer. Hvem er det? Hvad? Så kan jeg det.